det er video, du laver. Vi maler. Nå. Vi laver kunst. Det kan du bare se her. Så smukt bliver det. Hej Niels. Hej. Vi har så valgt at bruge den her meget kreative farve, der hedder hvid. Hvorfor hvid? Fordi hvid, det er uskyldens farve. Og du ved jo godt mig, så er det en uskyldig en som mig, der passer til det, ikke også? Niels, nu har du for meget farve. Det er derfor, man skal køre hen over de der regler. Ja. Det er nemmere. Ja, nu kommer det også til at lige. Hvorfor skal der males hernede, Willy? Hvad siger du? Hvorfor skal der males hernede? Fordi der er ham, der boede her før også, han valgte at male på væggene med blyant, og fordi han godt kunne lide at bruge sådan noget røg, gul farve på væggen, som jeg synes er rigtig godt. Så du skal altså bo her hernede? Jeg skal bo